Så skulle der simpelthen være kommet biler i Fortnite. Det har jeg glædet mig til. Jeg er lidt glad for, at det først kommer nu, og ikke mens jeg var på ferie, sådan alle andre havde prøvet det uden mig. Det er jeg lidt glad for, at nu kan jeg være med. Der er simpelthen en lille trailer her. Oh, det ser ikke ud af så højt kvalitet. Nå. Dummy, det er ham der. Ej, det er ham der på den der loading screen. Okay, så der er både taxaer og trucks og lastbiler og alt muligt, eller hvad? Normale biler. Man kan skyde imens. Oh. Racerbiler også. What? Okay. Og taxa. Det var sgu også noget, en duo fik. Det er der. Altså, det lyder forkert. Nå. Joyride. Fuel up. Strap in. Turn up the bash. Joyride. Okay. Fedt. Jeg har set i leaksene, at der skulle være kommet en... han er ikke kommet nu, men der kommer sådan... Nej, er der kommet noget nyt her egentlig? Og han er simpelthen i shop, dummy. Ah, ham kommer nok til at købe. Det kan jeg nok lige gøre med. Men der kommer sådan en emote, hvad der har med Liverpool at gøre. Det synes jeg er lidt fedt. Hvor det så spiller You Never Walk Alone i baggrunden. Det er nok sådan en emote, hvor det er, at... hvor det er muted, hvis man optager og sådan ting, men... Jeg er nok nødt til at have den alligevel, når den kommer. Det glæder mig lidt til. Men vi skal simpelthen bare ud og køre nogle biler. Det skal vi altså. Så kommer der lige sådan en tab og join your party med det hele der, okay? Jeg har fået mit eget skin. Nej. Oh, en dummy. Det er mig. Mm. Hvorfor købte den? Han er det her, Kyo. Nej. Jo, han er så. Skulle ikke til at se dyrt, mand. 1200. Åh, han er sød. Wait a minute, du kan... Wait a minute. Hvis man... Det er mærkeligt her. Jamen, man, jeg ved ikke. Hvis du trykker emote. Emote. Så kan du sådan trykke traversal, så kommer lige en traversal emote frem. Nå, hvor skal vi så lande, hvor der er biler? Jamen, det er jeg går ud fra, at de er sådan lidt over det hele, tror jeg. Jamen, vi kan jo ikke lande over det hele. Nej, det kan... Nej, så skal vi i hvert fald tage lidt på. meget på. Vi... Så hvor tror vi, der lander mange fedt? Flæsen. Man kan markere igen, når man flæver. What? Åh, det er dejligt. Jeg kan stadig ramme det af, men... Lige meget. Jeg ved ikke, hvordan er han fedt. Hvor på mærker. Nej, den har sådan nogle ting på hjulen. Den kan... Eller hvad skal man tage med? Men der er en. Og dem. Åh, oh, det... Ups! Ej, det var rigtig akavet. Det snakker vi aldrig nogen om. Åh, der er en fucking 2B. Ram 60 øverst. Nej, jeg ramte ham fucking 88. Ja, der er jo 2B. Jeg kommer måske til at ramme mig simpelthen flaggeren. Det var pisamon uheldigt, det der. Nej, nu ved vi jo ikke at prøve nogen... Efterstøj, hvad man gjorde. Altså, alle kunne være på hjulene. Ja, det var det der på, ja. Og jeg tænkte, jeg ville skyde den af med min AR, men jeg havde ikke en AR, jeg havde en flærgun, og så... Nå, det var smart. Og det der backblink, det bevæger sig ligesom, når man drejer. Det er sådan ret. Wee. Jeg ved ikke, hvad du har på din ryg. Det er et ret. Men med sådan duftfrisker. Okay. Mm. Det er ikke det, de hedder, sådan nogle, man havde i gamle biler. Den der lille juletræ der? Ja, præcis. Og lige de her, hvor et eller andet... Hvad hedder det, en tysk? Jeg vil køre! Men hvordan? Lad dem igen! Nej, nu skød dækket! Ups! Der er en bil derovre. Ja. Hvorfor er det kun nogen af dem, der virker? Hvad er den der? Det hedder en Wunderbaum, den der lille Wunderbaum, træ. Det er rigtigt. Wunderbaum. Baum, det betyder også træ. Det vidste jeg ikke. Hvad betyder Wunder så? Vidunder, tror jeg. Ja, Wunder. Jeg tror, det er en vidunder-træ. Der, jeg kan se dem. Åh, der er en racerbil. Hej. Okay, helt nede, hun er... Wait, hun skyder efter mig. Eller han. Jeg har lige været med det. Men hvor er hun? Kan nok jeg kan ikke finde den anden. Hun er godt taget med ind i min bil. Kom ud derfra. Tak. Bitte. Hun er correcting den ene. Nåskubben. Hun er alene. Var der kun hende? Okay. Okay. Der er to hernede. Der er to hold. Dat. Okay. Wow. Okay. Oh fuck. Skat hun bare ud til dem. Ja, det der med auto pick up der, det er sgu træls, den gør det stadigvæk. Der er han ikke med. What? Okay, han er cracked. For jeg tror ikke den der... Ej, der plejer ikke være en vej der, som sådan går ud fra Holly. Nej.
I har faktisk gjort så sådan nogle børn, som meget kan følge reglerne. Ja, det er rigtigt. Mange bare lige nogle trafiklys. Hej. Han er... Vi slog samtidig, og han vandt. Det er selvfølgelig træls. Jeg hører om landen. Det er lidt uheldigt. Jeg landede her engang, da det var, jeg troede bilerne var kommet i starten. Og det var aller sidste drop, og der landede stadigvæk sådan. Er det en lama? Oh. Jeg landede på en lama. Skide godt. Og der landede to lama. Okay, vi lander på en pama-værd. Nu var en lama værd. På en panda. Det er simpelthen det panda. Hvor er du henne? Jeg lander, jeg er lidt højere op. Jeg kan også prøve at få lov til at tanke nu. Nå ja. Hvor er der anden? Nå, derovre. Ah, det er fedt. Hvor skal den i henne? Wait. Hvordan gør jeg? Au, lad være. Jeg er lige ved at parkere her. Hvad gør man så? Nu satte jeg mig bare ind. Nej, jeg sidder på bagsiden nu. Det ved jeg ikke. Wait. Hvor skal den i henne? Wait. Hvad skal jeg med den? Tag den. Jeg fjuler lige her. 23. Det er mere end hun rammer dig. Okay. Jamen. Fuck, er der flere? Det håber vi ikke. On the road again. Vi skal lige ind på vejen igen. Mhm. Whee! It's crazy. Yep. Oh, car crash! Hvorfor har jeg ikke noget musik? Hvad musik? Can I do that right now? Men skal du kunne? Eller køre op til. Jeg parkerer lige her, drenge. I thought when we landed. Og der er sådan en bil. Ui. Den er virkelig ikke den der. Awww. Oh, jeg baitede hver gang. Næh. Gas tank. Ah, pis, det kunne være sejt. Pas på! What, den fløj! Ah, den er 91. Jeg sætter nogen der og en der. Skal jeg lade den ene i luften til 91. Wait. Hvad lavede de her? De har ikke nogen våben, eller hvad? De kører bare over i en bil. Jamen, så er jeg lidt ked af, at jeg måske vælter at nakke ham. Jeg ved ikke, hvis det ikke lige de kan have våben. No. Nej, så... Det var en stor flopper, det der. What? Så er der en tilbage. We have no cars. Oh no. Åh, hej. Åh, stinks. Åh, hej. Åh, nice. Oh. Wait. What? Der teleporterede jeg. Det var mærkeligt. Ah. Very nice. Få lige den her. Kaboom! Ej, hvor så fedt. Må vi køre en traktor eller en gaffeltruk? Ja. Yeah. Det er sådan en skandale, det er ikke anting. Landforsundsmaskine. Ja, yeah, det kunne også være nice. Det er sjovt i den traktor, ikke? Det gad hun sådan lidt. Cracked. Det er lidt... Det er lidt cracked også. Men hun er også meget cracked. Hvorfor du? Ja, den kører ikke så godt, Mark. Nej. Ja, man kan godt mærke, at den fik et mere boost, at den var på vejen. Yeah. Han kan helt klart, at han er cracked. Get in! Åh. Oh. Okay. Biljagt, politijagt, han er død! Uha! Han skal reboot! Han... Wait. Jeg ved ikke. Ej, gør han der. Pisser på hjulene, det er jo bare nok. Fandme hurtigt at fortælle den her bil, at jeg går ind. Ja, jo. Den er krægt. Der er en lige sådan her. Wait, der er hun der delay igen. Nej. Ej, der er det der dumme delay igen. Der er en ind for mig, ja. 4... 3... 2... Okay, nu har vores bil det godt med her. Nej, det er faktisk rigtigt. Den er i himlen. I bil i himlen. Cars. Ja, yeah, nemlig. Du har dog, har du blå en pære? Nope. det er selvfølgelig uheldigt. En racerbil. Den er rød.
Der er en racerbil, en sort en. Der kan mange racerbiler. Okay, læs jer åbenbart stedet. Ja. Ah, okay, hun har masser af liv. Hun har fået fuld liv imellem, så. Nu er korrekt. Hej. Øv. Jeg gik lige ud, så jeg håber lige på. jeg prøvede at skyde ham, så jeg fortsætter. Hehehehe. Løb rundt, jeg ikke gjorde. Jeg går ikke rundt ned. Ingenting. Det er sådan literally nothing. Okay, det var... Det går, jeg skulle lige have lidt bot i zonen, men nu sidder jeg bare her. Hvor er der nogen, tror vi? Nej, jeg tror, der er fri bane. Hvor skal hen? Mus. Hen? Der er nogen bag os. Så tager vi en anden vej. Jeg kan bare lige scout lidt. Og alle lige her på der. Ja. Jeg har en skjold. Sæk dig slip. Han du. Kom en bil. Bare skulle ned, ned. Bare smadre ting. Oh fuck. Okay, au. Ja, over 30. Nice. Tænk alle de ting, man kan i det her fucking spil. Man kan køre en bil, man kan sejle en båd, man kan fiske en fucking fiskestang. Og... ja, man kan meget. Fisk hinanden med en dose, og altså... det er fandme ikke the basic Battle Royale spil, det her. Nej, det er det. Wait, man kan se sløbfisk, der har bare fået de huller der nu. Jeg tror, det går ind, de bliver fjernet på grund af, at der er en eller anden godt mod med biler. To dage. Ja, det er jo det højt sat. Jeg ved jo ikke, hvor der er biler henne. Der skal spørge kønner, hvor der er biler henne. Der er biler og... nej, der er jo der veje. Er der biler? Pleasant. Ja, der er veje. Sådan er noget skjul. Kan du ikke lige prøve at sætte dig ind i den alle tre, bare for at se? Jo. Okay, så smager du bare vinduet ind. Det kan man ikke. Klar til peak. Ja, det bliver sgu den ikke. Ja, det kan jeg ikke. Skal jeg se noget? Ja, ja, man kan lige... Wait. Nå, okay, ja, okay. En crack. En er nu. Nice. Han er low, ham der. Low. Hvad er så, drenge? En nok af bilen. Nice. Han er død. Jeg skal bare sige fuck it. Jamen den. Hvorfor kan jeg ikke køre den her? Wait the fuck. Nej, det var det ikke. Nej, den bugger bare. Åh, vi skal have den der, Sakke. Den er fin. Den blå her. Ja. Han svæver. Jeg tror muligvis, han er disconnected, du. Ja. Ja. We are going up. Vi satser på, at det ikke er fall damage. Det tror jeg ikke, der. Det er rigtig akavet, hvis det er. Så skyder os ned. Så gør det, mate. Nå. Jeg aner ikke, hvor. Men der er skud. Jeg tror, der er bag os. Ingen fall damage. Det er... jeg røg ud. Der skal vi lige have flip. Går der ind lige ned på os. Cracked. Hvad er der egentlig her? Det under mig. Se ham. Han er no-scoped. Au. Han... så du skal se på hende. Åh, vent lidt. Hernede. Der. Lige hovedet på... nej, kun det er den dårlige time, jeg overhovedet ser. Ja, vil du lige se, hvad der skete? Ja, alt det dårlige. Vi går op. Ej, gør vi ikke. Der er ikke nok liv endnu. Han er ikke konet. Han hopper ned og døde forlæmmes. Sådan. Gamer. Jeg har en bil. Han er ikke noget skuldt tilbage. Han er knocked. Så er der en tilbage. Jamen, det kunne vi ikke springe. Nej, sådan... fuck! Jeg skulle lige på mig. Isko! Amado, Isko! Sådan, Isko! Kønne, så vender du bare mod mig. Han har skin på. Nå, ja, det her... jamen, jeg fik da et kæmpe chok, så lige pludselig på mig. Hvad er det for noget? Jeg har fået nogle nye venner her. Det er mig. Nogle venner her. Der er en på den side, der er væk. Ja, det er skud, begynder. Skud der, skud. Hvad fanden sker der? Kønne! Jamen, jeg kan ikke se noget på den her store lastbil. Jamen, den her lastbil fylder jo det hele. Okay, 67. Der er nok. Ikke skyde dækkene på landbogen. Det er en ubåd. Ja. Det er det, vi skal køre på vand. Ja. Og så lander vi på ham. Hvordan fanden ramte det der ham? Prøv at se. Er du klar, Sagi? Det her, det er fremme her, ikke? Mega langsomt. Prøv at se. Det er bare bakke sådan nogle folk i stykker. Der er lige sådan en lille ting her. Det kan godt være, at Saki han er hurtigere end os, Sisko, men vi har en lama.
Ja, vi har Oi. Andet 60. Jeg kommer op. Det er min high ground. Hej. Mangler du mats? Det der får jo ikke lov til. Nej, Reese for fanden er lige blevet brugt. De har jo selv lige brugt det reboot. Wait! Han får død, han ikke? Okay, ej, det var dårligt. Jeg kan ud den der. Oha. Ja. Yeah. Kommer en bil. Der spørger en bil, ikke spørger noget. Også en næftkæld bag dig. Ja, der er sådan en level, der er færdig. Mit kort har fået skønt. Det er 20. Hvor er Bimses kort henne? Det ligger lige nede siden af mig. Oh my god, der er en på. Fuck, ja. Tjov. Det kort ligger nede siden af. Der sidder en lige i huset. Jeg tror ikke, den er særlig god. Kan du helt sikkert nå? Åh, eftertiden. Bare bounce ind og reboot nu. Ja, lad os tage det. Jeg elsker, at de der gassing der, de bare dropper på jorden, bare bum. Oh. Den er fræk, den der. Den er så synes med fræk, den der. Dem er lækker, man. Der er kræt ind med en rød en også, den er også fræk. Oh. Den er også fræk, den der. Mew. Åh, jeg lagde en bogskorte. Efter den grej! Kom her, kid. Han er nok! Oh, han det der. Åh nej. Han er grønt nambo. Ej, skal vi ikke ind og subtage hans OnlyFans? Hvordan grønt nambo? Wait, har det OnlyFans? Ja, det hedder han noget med OnlyFans. Hvorfor ikke han? OnlyFans. Han er hvid. Er nok. Ja. Der er en der på bakken her. Nice. Det er OnlyFan Almas, jeg nakker. Sådan et øvrigt ham der jo. Spam den der væk. Prøv at komme en anden hold bagpå. Ja, jeg holder. Nice. I skulle oppe. Nice. Jeg har sandt blopper. Nå, den ene. Og en til dig. Stå. Hvor er Bimsen? Han er hernede. Han ligger nede på dig. Ah, hej. Der er den 96 over dig, sagde jeg. De kommer alle sammen ned hos mig nu. Åh, hvad? Han skal den til mig? Han er nok. Du er nødt til at skyde efter dig, guys. Nå, de, wait, jeg nok ikke. Kunne, kan du nå mig? Ja, jeg kan prøve. Kunne! Kom her! Nå, det er umuligt. Det behøves ikke samme vej. Ej, det var godt. Ja, der var 3 minutter på mig nu. Fuck. Prøv at slå en færre gang. Åh, jeg blev snipet. Okay. Ja, jeg er død. Ja. Jeg har et rigtig godt blumel nu. Jeg ved ikke, hvad fanden det sker. Men jeg klager ikke. Hvor kønne? Fald sammen på hjemme til. Kom, kom lige. Det er umiddelbart at kigge i. Ja, den vinder det alt over nu. Det er et godt hop. Jeg kan match! Nej! Og vi skal køre 25.000 meter for at få den næste stage. Så jeg havde kørt 2,5. Så er Bimse quick match. Hvad er det så i kilometer? 2,5. Ah. Det sidder tæt på, Bimse. Men, det men er hvad er det? Jeg ved ikke, hvad jeg tager nu. Hvor meget var det, jeg sagde? Du sagde 25.000. Det er 25. Det er 25. Det er rigtig jeg kører. Hvor der bliver mere. Point. Der er sådan to der nu. Hvad der? Næste. Jeg skal ikke kæmpe mig. Åh shit, skal der? Der skal vi altså lige ud til. Åh fuck. Her er der en. Kom til at dække Nisko. Vi kører lige over ham. Jeg ramte 18. Frag knocked. Ud af den, ud af den. Jeg stinker jer. Han er ikke venlig. Go. Han kom, det var nu. Kom nu, han venlig. Ja, det var lidt for sent. 3, 2, 1, go. Ja, det går nok hurtigt. Oi, der skal tankes. Okay, det går ret hurtigt. Vi går op. Ja. Det er vores high ground. Skal vi bygge nogle floors? Der er en på stand. Nej, what the? Det er ikke fast, vi gerne har. Ja, bare få lidt fart på. Sådan der, og så er vi der.
Det er der ikke. Den er bag os. Altså, hvad sker der, Chris? Vi er ikke sammen på det. Han er op. Okay. Det er nej, der kommer en bil. Ah, shit. Det er ikke en boss. Ah, shit. Ja, fuck. Den er helt low. Det var bare spændende. Ah, au. Sims, han er på en AI. Jeg går efter min loot. AI som laser. Er den sidste? Ja. Hvem er der en bil? Der er en lille. Han splashede en majs, ja. Vent. Får ham ikke med bilerne deroppe, kan man sige. Nej, jo, han kommer ned. Carry os ind, drenge. Kommer. Men jeg kan ikke få færdig bilen, den er ude i tårn. Jeg dør alligevel, hvem så? Oh my god, et HP. Er jeg ikke nogen mat? Jeg dør. Du dør ikke så langt. Kønner! Kønne! Ja! Gør nu noget! Jeg gør noget nu, men jeg kunne få fat i bilen! Jeg kunne få fat i en punchcard! Hvad for noget punchcard? Ah! Der er en på mig! Han tjekker mig! Det er lidt akavet det her. Hej! Jeg er lige blevet shaket, så de kan se, jeg er bare med det. Jeg flyver lige her. hvad fanden? Men jeg har en plan. Knuckle en. Det var ikke plan, men jeg fik ham. Det fik jeg ikke, ja. Jeg er lige bagpå her, dreng. Ja. Gunnar! Ja, men jeg kan ikke gøre så meget. Han, det er ikke mig, der styrer den, jo. Oh, what the fuck? What? Der er en shotgun. Jeg er ikke match. Shotgun, jeg fik ikke match. Der er biler, der kører lige mod, så skyder i et dem-stik. Og så laver det. Ja, det var voldsomt. Du kører direkte ind i et eller andet, der ikke spreder. Holy hit, just lo. Ja, okay. Det kan vi gøre. Ah, men... Gunnar! Jeg har ham, bare kom, hvor er det, hvem så? Nej, jeg tager ham. Den ene er for dig. Wait. Han shotgun. Nej, bedre. Han skal holde det, sådan jeg kan fedt. Jamen, jeg er ikke lige... Fuck. Han har 1 HP. Det skulle, ja, det er ligesom mit reboot punch card, Bimsen. Nå, no, okay, fair. Au! Nu skal jeg i hvert fald lige bruge en mere. Sejt, der er en lille lampe over. Hold os ind der. Åh. Oh. Tak. Ja, sådan. Han er ramt. Fisken blev han er ramt igen. 63 nice. Fisken. Ja, vi kommer her. Fast ind hjem. Han er knocked. Kom igen, fiskemate. Har I nokket ham den anden også? Ja. Jeg bygger bare en rampe her. Ej, det her også. Ja, her. Ja. Nå, okay. Der er et andet hold. Cracker en tæt på dig, Jesper. Ej, det er lige på op. Han er faldet om. Den er faldet hvid. Kan vi høre den expose? Ja, lige vidt. Okay, nice. En anden, ja. Jeg flere bimser på. Kommer et andet hold bagfra os? Der er tre hold her. Synes jeg, det er vigtigt, at du lige går efter punchcardet der. Ja, det er det nemlig. Ja, han er cracked over, han nok. Han har et pigget. Mate. Inden du håber ham deroppe. Det var ikke det, jeg ville bruge. Nej, jeg ved. Kan jeg få dig op, Bimsen? Ønsker. Du får nok ikke lov til. Du fjerner mig med 0 mats. Der er stadig ham over. Jeg kan ikke game med, så dø over, altså. Kommer clean up crew igen. Jeg har bare 0 mats. Åh, hjælp på sniper. Åh, nej, jeg har fået mats. At der kommer et hold mere. Er der lyd om det her? Han har cracked ham heroppe. Han er ramt. Han har cracked ham heroppe. Det tager jeg ikke. Det går værd ved at lukke
henne, der. Han er cracked. Han er knocked. Nej, jeg havde ikke nogen mass til det. Først ham. Jeg tror ikke, jeg kan komme ned, når du er fall damage. Tror jeg ikke, han. Jeg er på. Har du ingen mats overhovedet? Jo, men... Jeg kan prøve at komme over. Jeg tror stadig, at jeg har fall damage. Jeg har ikke noget liv. Min redningsmand. Huha. Godt, det ikke begynder at sleep. Kun minis. Der er midtfield. Let's go. Der er noget. Der blev rebootet ind i stormen. Det er mig, det er. What the fuck? Ah, okay. Det er Bimse. Godt gjort. Bimse, han er kreds, jo. Kæft, de organiserer, når vi ikke engang ved, at hinanden rebooter. Ja. Jamen, altså, jeg ikke engang, at han var så crazy. Kommunikation, kommunikation. Det er vi er så gode til. Der er besøg, man. Crack en ind. Lock en ind. Der står et rødskin, der er helt low. Jeg går for sydvest. Og for fanden. Det er ham, der er low. Det er lidt uheldigt. Jeg fik bygge. Nej, det er fandme den væg, der er editet. Årh. Oh. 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 Ja, ja, godt bare, ja, sådan. Anden kommer ned. Der er nogen, der vokser over mig. Åh, oh, nej. Åh, ej, kom igen. Hvordan tager den anden forhold, hvis han lander i vand? Det skal jeg også lige sige. Det troede jeg da ikke var vand, det der. Ej, endnu. Åh. Oh. Lige så venligt hoppet med, nej. Det var det bare der. Ja, der, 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 der er altid en eller anden. Der er to! Der var to, der hoppede ned. Holy shit, drenge! Så skal du have først. Ja, det er så det. Nej, du må smide guderen med, det kan jeg bare mærke. Nogle gange kan man bare se på folk, at de bare... alligevel bare laser dig. Til det, det er ligesom Isco. Han bygger ikke så meget, men han laser altså bare alt og alle. Sådan! Okay. Sådan, okay, det er lang tid, som vi har haft så skuffed et win som det der. Hvorfor holdt de ned? Det var nice, at folk var hoppet med ned, når man har grappler. Oh my fucking god, mand. Jamen også, at der er vand dernede. Hvordan har ingen af dem formået at ramme vandet? De har ramt kanten. De er sikker på at brede sig. Jeg tror næsten alle sammen dernede er sten, når du rammer vandfaldet. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor den første ikke tog forhold, hvis det er spidset. Det var sådan mere nede... Det var under vandfaldet, så der var vand. Ja, det kan være. Ja.